Er den død? Den løve går hen til sådan noget igen, og gør det færdigt. Det skal ikke. Det er ikke noget. Nu tager den der. Er den død? Men det kommer til at tage flere på løven. Det kommer til at være flere. Men det er da med, at de ikke kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det var godt. Det her, det synes jeg er rigtig sjovt. Nej, det synes jeg kan jeg bruge heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det.